Yes, klokken er ved at være 10. Det her er ikke særlig noget særlig godt kamera. Det er også 4 år gammelt. Klokken er 10. Jeg kører American Truck Simulator, eller i hvert fald forsøger på det. Så jeg skulle lige svare på noget sms, så det blev afbrudt. Så nu er jeg så lige gået op af min seng. Nu har jeg et glas cola. Min YouTube-penge, jeg har ikke fået en e-mail endnu, at YouTube-penge er blevet overført. Men når de penge, når den kommer, det kan jo også komme kl. 1 i nat eller 2 i nat, jo. Så er de på mit bankkonto, når jeg vågner i morgen. Eller er de, kommer det slet ikke, jo. Jeg fik jo den e-mail fra Google, at mit AdSense-konto er lukket. Men den står altså som åben. Men nu er min American Truck Simulator åben. Jeg kan ikke åbne en mulig e-mail imod nu. Jeg sidder og ligger og forsøger at hygge mig. Og de kører lidt. Så da jeg har 0 kroner, så er det jo sådan lidt kris, fordi jeg har jo 0 kroner på min bankbog. Eller på min bankkonto. Og der er en uge til min førtidspension kommer. Så reelt har jeg jo 0 kroner nu. Så men sådan har det været i mange år. Så men min YouTube-penge kommer måske i morgen, tirsdag om få timer. Så jeg skal bare gemme pengene, fordi jeg kan ikke gå rundt med uden penge, så jeg køber ikke noget. Og bruger ikke de penge, for jeg er nødt til at have nogle penge gemt. Nu er jeg træt, nu vil jeg gå i seng.